Det er Frans Stolpert, ikke? Jo, det er det rigtigt også, ja. Okay, ja. Godt. Jeg skal lige høre kort, hvor har I købt jeres tøj? Altså, vi har altid haft et godt forhold til Pelsdyrsavlernes Forening, så den her den kommer fra Vedbæk af. Flot minkfarm deroppe. Det er et sponsorat, eller? Det er et af de finere sponsorat. Når man er oppe i vores niveau, så er det venner. Vi hjælper hinanden. Solidaritet hedder det. Ja. Vi har venner. Vi har ikke nogen venner, der tjener under 100 millioner om året. Men det skal vi ikke snakke om. Det er ikke sådan noget, man snakker om. Det er ikke så hyggeligt. Nej, det kommer til at sige noget. Nu er det udskrevet i vores lille... Ja, det må jeg undskylde. Så I kan bedst lide de rige, egentlig? De kan også bedst lide os. Vi kan lide alle. Altså, vi har ikke nogen på den måde. Vi kan lide alle mennesker. Kan vi? Næsten, ja. Ja, næsten. Vi kan især godt lide dyr, som vi ser på Ries. Ja, dyr har vi altså været flere. En sand dyreven. Nå, men jeg skal heller ikke forstyrre mere. I skal vel ned og... Jeg kan tage et billede, hvor du også tager os bagfra, når vi kommer ind, og så lidt for siden. Og så...